Holstebro Svømmeklub har i år en enkelt svømmer med til Danish Trials, som igen i år finder sted i Bellahøj Svømmestadion i København. Det drejer sig om Kasper Schultz. Som altid til Trials bliver der svømmet om billetter til sommerens mesterskaber, hvad end man er senior, junior eller årgangssvømmer. For Kaspers vedkommende drejer det sig om billetter til de europæiske juniormesterskaber, som i år finder sted i Polen. Kravtiden er et stykke under Kaspers bedste tider, men både Kasper og hans træner Nikolaj er meget optimistiske. Formen er super god, og forventningerne er fuldstændig top, og jeg skal bare svømme max gas. Kasper har udviklet sig utrolig meget de sidste halve år. Derfor tror hans træner Nikolaj Skovmose også, at det er muligt, at han kvalificerer sig til sommerens EM på junior. Jamen selvfølgelig så har han udviklet sig overall som svømmer, og er ved at have udviklet hele sin indstilling til træning og hele sin tilgang til træning har han udviklet rigtig, rigtig meget. Han er ved at være rigtig god til at presse sig selv til træning, hvor han måske før har været rigtig god til at svømme programmet og bare komme igennem det, hvor han nu begynder virkelig at arbejde på at få gjort den ekstra lille del, så det gør, at man rykker sig selv, og det betyder rigtig meget i forhold til de chancer, han har. Han har altid ligget lige ved at kvalificere sig til de internationale stævner, og nu håber vi på, at det lykkes den her gang. Kasper og Nikolaj er de eneste, som skal afsted for Holstebro, og der er lidt forskellige tanker om, hvordan det kommer til at fungere. Det er selvfølgelig mærkeligt at have sine holdkammerater og læne sig op af, men på den anden side, så tror jeg også godt, at jeg vil gerne solosport, så jeg tror godt, at det er noget, jeg kan klare. Jeg er jo vant til at præstere alene. Jamen det bliver jo meget anderledes i forhold til, at der er meget mere fokus på den enkelte svømmer, og det der er vigtigt, det er, at Kasper får den fokus, han skal have, uden at han ikke også har den frihed, han skal have, når han er til stævnet. Fordi det er jo klart, at når man er afsted 11 eller 12 svømmere, og mange vi plejer at være afsted, jamen så er det lidt nemmere at være sig selv som svømmer til stævnet, frem for at træneren hele tiden er på nakken, eller hvad man skal sige, og hele tiden er efter en. Det er vigtigt for mig, at Kasper han får mulighed for at gøre de ting, han plejer, så han kommer ind i de rytmer, han plejer at have, når han svømmer hurtigt til stævner. Og det der jo bare en ekstra stor bonus, det er, at vi har mulighed for virkelig at gå i detaljerne med de ting, som kan være småting, vi kan ende på i sidste øjeblik. Der er ingen tvivl om, at det klare mål hos både træner og svømmer er kvalifikation til de europæiske juniormesterskaber. Og der gemmer sig måske også en lille ekstra drøm hos træneren. Jamen det aller fedeste, det er jo selvfølgelig, at Kasper kvalificerer sig til europæiske juniormesterskaber. Det vil være en kæmpe cadeau til ikke kun Kasper, men til hele Holstebro Svømmeklub. Det er ved at være en del år siden, man har haft en juniorsvømmer med til et internationalt stævne, og det vil jo være en kæmpe fed oplevelse, og det aller fedeste, det kunne være, hvis han svømmede så hurtigt, så jeg fik en mulighed for at blive udtaget som træner også. Til information af tiderne Kasper skal opnå for at kvalificere sig til IRM 56-98 på 100 ryg og 204-22 på 200. Hvis I vil vide mere om Kasper, kan I læse om ham på Holstebro Svømmeklubs hjemmeside under Chris' blog, og ellers kan I følge med i, hvordan det går Kasper til Danish Trials live på lifetiming.dk. Stævnet varer fra den 26. til den 29. marts.